Kan jeg komme til juleklænder? I dag er vi stadigvæk på balancen. Og i dag er det så stående sideforflytning, som man også kan lege med, når man bliver lidt tryggere med at stå op i kajakken. Jeg viser først. Det er jo så rigtig godt at med en grønlandshåre med et godt greb herop. Jeg vender mig lidt i retningen her. Og faktisk så har jeg rigtig god støtte på. Så min balance bliver stabiliseret. Jeg gør det til den anden side her. Stående sideforflytning det samme. Jeg vender mig i den retning. Nu hænder mine hænder bare lidt længere nede, men det er stadig den øverste af hængsel. Det er den nederste, der skovler mig. Her kan vi også lege med at få skyde sideforflytningen. Nu trykker jeg og pumper den her op, og det giver faktisk noget stabilitet. Og det samme kan jeg gøre ude agter. Så jeg kører min sideforflytning bag med bagdækket. Og jeg pumper. Og pumper herom bagved. Det er når man er blevet tryg med sin balance. Ro på åndedrættet. Løs i kroppen. Så hjælper det. Tak.